Hej og velkommen til Adam Gaming og velkommen til endnu en video på kanalen. Og i dag, der skal vi spille noget slup. Det er lang tid siden. Men det skal vi. Og slå vores rekord som 88. Til alle jer, der har set min video, hvor jeg slår min rekord. Fra 74 til 88. Så vi er klar til at slå den igen. Jeg elsker noget musik. Og jeg er faktisk begyndt at spille slope her på det seneste. Jeg har bare ikke optaget noget af det. Og jeg har også været tæt på at slå en rekord. No joke. Men jeg gik også ned efter, jeg skal ikke slå min rekord helt, fordi så ville I måske, så hvis jeg bare sagde det på herinde på YouTube, så kunne det være, at I ikke troede på det eller sådan noget. Så. Og det dumme det er, jeg har faktisk også været oppe på 86. Og min rekord er 88. Og jeg kunne godt mærke, at det går let. Så jeg så med vilje faldt jeg ned i jorden. Så jeg ikke fik rekorden. Og normalt, hvis man ikke var YouTuber, så ville det give ingen mening at gøre sådan noget. Men ja, sådan er jeg bare. Og så er jeg er bare begyndt at stoppe med det der dobbeltbane. Noget. Det kan være, at nogle af jer er begyndt med at bruge det, eller et eller andet. Men slope, det er ligesom, der er sådan tre spil, som tilbage i tiden var sådan rigtig populære på YouTube, især dansk YouTube, og som jeg også selv har set rigtig meget af. Som bare er sådan glemt. Altså, nu der er der ikke så mange videoer med det. Der er selvfølgelig, der er faktisk en af spillene, som jeg er begyndt at spille igen på kanalen her, og som jeg også har, som også andre YouTubere er begyndt at spille lidt igen, men ikke så meget. Og så skal vi lige se, om I kan gætte, hvad for et spil det er. Og det er selvfølgelig Among Us, som jeg optager en gang imellem videoer med. Jeg har jo her forleden lavet den der video, hvor jeg overraskende nok blev imposter hele tiden. Og det var jo lidt irriterende siden, at det var første gang i flere måneder, jeg har spillet. Så jeg lige skulle blive imposter sådan noget 5 gange i træk eller et eller andet. Så fik jeg sygt meget pres på, så det var selvfølgelig ikke rart. Og så den anden spil, det er ikke sådan noget, jeg spiller mere på kanalen. Jeg spiller en gang imellem uden for YouTube og sådan noget. Som også en lille smule begynder at blive spillet igen, men så blev det også sådan lidt, så stoppede man også igen. Det er Fall Guys. Og ja, subscribe og like, hvis I gerne vil se mere Fall Guys. Og ja, så det sidste spil, det er noget, som der stadig ikke er så mange, der spiller. Det var rigtig populært tilbage i tiden. Som jeg heller ikke spiller så meget mere. Men jeg har begyndt at spille sådan en lille smule af det. Og kan I gætte, hvad det spil er? Og den her video, det er bare lidt hint. 2 ord. Det er selvfølgelig slope. Giver gode meninger. Ui. Og nu skal vi altså også slå 88. Yes. Og ja, hvis du ikke er subscribet, og stadig ser mine videoer, så subscribe dig lige, så vi kan ramme 1000 subs. Huh? Det forstår jeg ikke. Jeg kører så bare ind i det grønne, og så siger den, you died. Det er bare sådan, den der musik der kan man også på et tidspunkt få lidt gag af. Og der findes jo også nogen, som har været så dumme at lave noget, der hedder Slope 2 og Slope 3 og alt muligt. Geil. Som jeg heller ikke forstår, hvad er for noget. Men jeg kan godt lige slå 2, selvom den er lidt forvirrende med, at der er alt muligt.
lille ting fra Sims. Og et eller andet med, at man kan købe alle mulige ting, og det er sygt mærkeligt, men... Og så er der også det, der slog 3. Det synes jeg bare er det værste, jeg nogensinde har spillet. Det synes bare en kopi af det her med ny musik, og som, hvor det hele bare blåt og gult og lille. Men det lækker sygt meget, altså... Altså, når vi dør, så kan jeg seriøst lige vise jer Slow 3 værste spil i verden. Se, nu døde vi. Slow 3. Your name. Se, så hedder vi lige Sub Play. Altså, musikken er meget fed. Og lyset er også meget fedt. Okay, det lagger åbenbart ikke nu. I kan godt se, det er bare en kopi af Slope. Jeg kan godt lide, det her... sådan leaderboard. Og der er også forskellige sange. Men hvis det ikke lagger, så kan jeg sagtens bare blive ved med at spille det her. Altså, nu dør jeg lige med vilje, så jeg lige kan høre musikken. Okay, nu er musikken skruet højt op. Højt op. Så er jeg klar. Man kan godt se, det er præcis de samme parts. Det er derfor, jeg ikke kan lide det her. Men i stedet vælger jeg Slow 2 nu. Så skår vi lige lidt ned for lyden, fordi der er lyden ikke særlig god. Og se grafikken. Eller musikken er måske lidt fed. Prøv lige at se, man skal bruge de her money. Prøv lige at se, hvor mærkeligt det er. Og så kan man købe sådan nogle fordele og alt muligt. Det, jeg forstår ikke det her. Det er også svært at styre. Level 1. Det hele danser, det er sådan lidt... Wow. Jeg føler nogle gange, jeg er fuld i det her spil. Altså, prøv bare lige at se i baggrunden. Ja, jeg kan ikke finde ud af det her. Går vi lige ind i Slope igen. Det er meget dejligt. Det kunne være så dumt, hvis man kunne, hvad hedder det, sådan lave. Sådan putte Tetris-musikken ind i Slope. Bare sådan... Nu har jeg glemt musikken, det er jo lidt ærgerligt. Lol. Og husk, hvis I skal ind og spille Slope, bare ind på Google Chrome, søg på Slope. Men så først så kommer der op Y8. I skal ikke trykke på den, for der lægger det sygt meget. Så skal I bare trykke på den, der hedder Slope Game. Det er så meget bedre. Nu har vi brugt 9 minutter, vi har ikke engang fået os rekord. Som var hele pointen. Jeg forstår ikke noget af det her spil. Så nu gør vi ikke noget. Så ser vi lige, om den bare dræber mig. Heldigvis gør den ikke det.
Oof. Jeg kan godt lide den der sådan ting, man får bag sig. Sådan når man er på den der speed up ting der. When you try your best, but you don't succeed. Hvorfor gjorde jeg det? Ui! Ui! Jeg ved ikke, hvad der sker for mig. Nu tager jeg mig sammen. Nu tænker jeg. Vi skal slå rekorden. Nej! Det gik ellers lige så godt. Hvis vi bare bliver ved med at køre sådan der, så tror jeg faktisk godt, vi kan slå rekorden. Videoen stopper ikke, før jeg slår rekorden. Okay, det mener jeg ikke. Fordi så kan det jo faktisk ende med at være uendelige video. Sorry guys, der sker ikke noget. Jeg har også lyst til bare at tage dobbeltbanen for bare lige at vinde. Men det gør jeg ikke. Vi skal bare speede op, fordi det er så sjovt. Sådan når man er langsom, så er det ikke bare kedeligt. Hvis I er enige, så del lige videoen til jeres ven. Jeg er klar til at gå på det yderste, på det inderste, samtidig. Hvordan kan man gøre det? Ja, det kan man heller ikke. Det er derfor, vi ikke gør det. Nu gør vi det. Jeg er et menneske. Jeg er en ødelagt bold. Jeg er dårlig til at være en levende bold.
kan man faktisk det her? Nej, man kan ikke bruge musen. Og givet man kunne, det ville være super sjovt. Ved du hvad, normalt når jeg bruger AWSD, så går det super godt. Aldrig brug AWS og D samtidig med, at du bruger piltaster. Nu bruger jeg bare lige kun piltaster. Det lyder sygt dårligt. Oh my god. Bro, hvordan er det her muligt? Hvordan er det muligt, at jeg klarer det så godt? Ved du hvad, jeg kan ikke holde det mere. Jeg kan ikke holde det ud. Sådan der. Så gør vi det. Hvis jeg synes, jeg slår min rekord, og jeg får et eller andet Danmarksrekord eller et eller andet, hvis det nu går så godt, og den her video bare får sådan noget 2 visninger, så ødelægger jeg min computer. Jeg er lige ved at slå min rekord. Jeg er så tæt på. Kom nu. Kom nu. Ja, jeg slog den med 1. Brr. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og ja, så ses vi bare i den næste video. Hej.